Hej gutter. Nu vil jeg så lave den her Ask Me video. Jeg lige har fundet. Nå, ja, her. Jeg tager dem bare hurtigt. Belinda spørger, hvad synes du om mig? Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal beskrive folk, fordi man kan aldrig være helt ærlig. Det er kun noget, man føler. Så, ja. Hvad stod der i din sidste besked? Der stod ja. Hvad betyder jeg for dig? Du betyder... Ja, hvad betyder man? Det kan man jo ikke forklare på nogen måde, uanset hvem det er. Hvad skal du lave i dag? Jeg skal være sammen med dig, når du har spist. Og så ringer vi lige til Christian. Og vi ved alle sammen godt, at Simone kunne Christian. Hvad for noget musik hører du mest? Hører meget blandet musik. Sådan ikke trap og techno og rock og sådan noget, vel? Men hiphop, rap, pop. Veronica Dollerup spørger, hvad jeg synes om hende. Jeg ved stadig ikke, hvordan man forklarer, hvad man synes om folk. For jeg kan sagtens sidde her og sige, du er pæn, du er sød, du er sjov. Men understille sig alle sådan. Skal vi finde en dag? Ja, det kan vi godt. Hvorfor er du så pæn? Her er min mor. Her er min far. Det er jo fung for det fingre. Så er jeg her. Holder du af mig? Det må tiden vise. Mit udseende fra 1 til 10, der får du en 8. Så kommer Camilla Æggemaus, og hun spørger så, hvad synes du om mig? Der kan jeg i hvert fald godt beskrive dig. Du er rigtig sød, men meget genert, hvis det er det rigtige ord. Nå, så spørger hun igen, hvad synes du om Justin Bieber-koncerten? Den var fuld på... Ja, det var den. Det var pisse skægt, og det var godt, vi lige fik mødtes, dig, mig og Olivia. Og min mor. Ja. Cola vs Fanta. Cola. Det har mere sådan mørk smag, det kan jeg godt lide. Hvad hader du? Jeg hader, når folk snakker, mens de børster tænder, og der bare løber det der tandpasta ud. Hvad elsker du? Jeg elsker, at jeg er så dejlig. Og det må jeg gerne sige, for det er godt at være selvglad. I stedet for at være sådan en, jeg er grim, jeg synes du ikke er grim. Oh my god, det havde jeg faktisk også. Så spørger Adina, var du til Justin Bieber-koncert? Ja, det var jeg. Hvilken klasse går du i? Normalt skulle jeg have gået i 10. Men jeg blev smidt ud på grund af fravær, så nu går jeg på produktionsskole. Hvad laver du? Sidder og svarer på spørgsmål. Sjovt nok. Nå. Hvem betyder mest for dig? Det gør mine bedste venner og min familie. Og det er faktisk ikke alle mine venner, der overhovedet betyder noget. Fordi at, ja, det er det samme med familie. Det er ikke engang alle, der betyder noget. Fuck halvdelen. Hvad farve er din tandbørst? Jeg har 3 pink, og så har jeg en grøn. Hvad er din livret? Burger. Hjemmelavet burger. Hvilken nogle sko går du i? Jeg har Nike Air. Så har jeg almindelige Nike sko. Så har jeg Vans. Så har jeg Nike TN. Så har jeg Adidas Special.
Og så har jeg... Hvad fuck har jeg mere? Puma. Og... Hvad fuck har jeg mere? Skip it. Hvad synes du om mig? Det samme, jeg kan ikke rigtig fortælle, hvad jeg synes om folk. For jeg kan bare sidde her og lyve, og det ved jeg ikke noget om. Camilla Hede spørger, om vi skal finde en dag. Det kan vi godt. Hvad synes du om mig? Jeg gider ikke at svare på det der med. Kage vs is. Jeg kan ikke lide kage, men jeg kan heller ikke lide is, medmindre det er sodavandsis. Så går det. Natalie spørger, mit udseende fra 1 til 10, og der er du den første i lang tid, der får en 10'er. Husker du ostespilsdagen? Ja, det var den dag, vi var søskende. Ej, det var pissegrineren. Min personlighed fra 1 til 10, der får du også en 10, fordi du er dig selv, og ja. Er du en stolt sok? Ja. Stolt sok. Er du glad for, at vi har lært hinanden at kende? Ja, det er da meget hyggeligt. Totalt hyggeligt. Så kommer min fætter Daniel. Og Niklas ved allerede, det er noget dårligt, eller en eller anden totalt dum. Nå, men han spørger, er han en god dreng? Ja, nu er du. Da vi var små, der var vi sgu lidt dirty. Dirty woman. Nå, så har jeg også noget inde i chatten. Fra Nenne Christine. 2 navne. Okay. Hvad synes du om mig? Gider ikke? For satan, jeg gider ikke svare på det. Okay. Mit udseende fra 1 til 10. Det ved jeg sgu ikke. Og jeg kan ikke rigtig gå ind og kigge lige nu. Personlighed fra 1 til 10. Det kan jeg ikke rigtig bedømme, når det jeg ikke kender dig. Jeg kan faktisk kun bedømme folks personlighed, hvis jeg har været sammen med dem. Fordi de kan sagtens så skrive lort til mig, og du er dejlig, pæn, hvad laver du? Ja. Jeg ved det ikke. Din livret, det har jeg sagt. Kan du lide fisk? Jeg elsker sushi. Jeg kan godt lide fisk. Eller det kommer an på, hvad det er. Jeg kan ikke lide fiskefrikadeller. Jeg kan ikke lide fiskefilet. Jeg elsker laks. For jeg er en laks. Nej, sorry. Er du højere end 1,66? Jep, jeg er 1,73. Jeps, det er meget dejligt. Er det ikke pinligt at være lavere end sin lillebror? Det skulle ikke kommenteres på. Jeg har sådan en underlig træng til at vise min røv. Så gør det. Jeg tror, jeg slukker over det nu, inden det faktisk sker. Så man tror, jeg er meget glad af det. Og så er der min kat hernede, der er bare pisse sulten. Ha' en god dag alle sammen. Hvorfor?